Nå, jamen, altså, hvis der er nogen, der ikke kender til den, så kan jeg da godt hurtigt forklare, hvad det er. Det der er den første motor, BRV bygget. Den er på 40 heste, og den blev leveret i 1904 til en vognfabrik. Og da BRV fyldte 100 år i 1943, der købte man den tilbage. Og så stod den inde på vores museum, som vi havde inde på Christianshavn. Og der kunne den ikke køre. Men her har vi fået den til at køre. Og det er en encylindret motor, som minder enormt meget om den, som Rudolf Diesel byggede som den allerførste i Augsburg og kørte med i 1897. Så det er den korte version. Men den er en fornøjelse at høre på. Er I klar? Og der kommer ned til sådan.